Okay. Hej alle sammen. Velkommen til Epic Adventure Gaming. I dag vil jeg lige vise jer den computer jeg køber, hvis der nu skal være noget. Men her der kigger vi på et Coolmaster Elite 430 midt i Tower Black. Det er et kabinet, som jeg synes der er sindssygt fedt. Og jeg kan sindssygt godt lide det. Her er nogle billeder af det. Og jeg har også Spacey med. Hey, Det er bare, jeg var lige ved at skrive på telefonen lidt. ja, Sorry. vi sad og snakkede, eller vi sad og optog noget andet, hvor der så ikke nogen outro på, fordi at vi ikke havde opdaget, at vi ikke kunne optage længere. Men det er så sådan som i, Jeg havde lidt problemer med Bandicam. Så har vi grafikkortet, som der er et Sapphire Radeon HD 7850 2 GB GDDR5. Og det er så et PC 3.0 Overclock Edition. Og så DVI-D Native HDMI DisplayPort med 920 Hz eller millihertz eller hvad det nu er. Det kan jeg i Crossfire X, og jeg skal have 2 af dem og køre dem i Crossfire X. Så ja, så kører vi videre til en pakke jeg skal have, hvor der er bundkort, RAM og CPU i. Der har jeg links her. CPU'en er en Intel Core i5 2500K processor, som der er socket LGA 1155, quad-core 3,3 GHz, og så med 6 MB TC, 85 watt, 95 watt, HD 3000 bokset med blæser. Det bliver skiftet ud på et tidspunkt, så er der et Asus P8Z 68V Pro, og det passer til. Der er nogle rigtig lækre features på det bundkort her. Og nu lige loader jeg ikke særlig godt internet lige her. Det er et bundkort. Ja, welcome back, Tobias. Han er også med her. Det er et rigtig fedt bundkort. Det er det hele. Og så er der Kingston RAM. Det er DDR3 HyperX 1600. Hvem snakker du med? 8 GB jeg optager. Han er ved at vise hans, Så en strømforsyning, der er en hans computer. Pro Serie Core Edition 550 watts. Og ja, den er okay. Det skulle i hvert fald være okay, af hvad jeg ved. Han Og lægger den lidt er ud. ikke modelleret. Det var noget med Prusia. Pro Serie. Tobias skal nogenlunde have den samme computer som mig, men min er bare pænere. Og det er den ligegyldigt, hvad du siger, Tobias. Jeg gider ikke tage en billede på den. Men det var alt fra her. Vi ses derude.